Flemming, AB Tårnby er blevet venskabsklub med FC København. Hvad kan I som klub bruge det til? Vi kan bruge det til at få sendt nogle spillere videre i vores system, som vi ikke selv kan udvikle, så de bliver udviklet i dansk fodbold, da FCK har kapaciteten til at udvikle danske spillere. Er det første gang, du er i parken? Altså, nej, det er det faktisk ikke. Jeg har været mange gange. Hvordan synes du, det er at være i parken? Det er fedt. Sjovt. I er blevet venskabsklub med FC København. Hvad er baggrunden for, at I har lyst til det? Baggrunden er, at vi er en Østerbro-klub, og vi har ekstremt mange spillere og ledere, inklusive formanden, som jeg er, som er meget FCK-fan. Har været det, ja, faktisk fra før nogle af de spillere, der er på banen, er blevet født. Hvorfor er FC København den rigtige samarbejdsklub for jer? Det er jo grundet, at vi er T-licens klub og leder jo efter nogen, der er lidt bedre end os til at uddanne fodboldspillere. Og der faldt valget på FCK, som vi synes var en naturlig valg. Hvilke spillere glæder jeg mest til at komme ind og se? Altså, hvis Cornelius spiller der, så kunne det være fedt at se ham. Hvad håber du, at jeres medlemmer og drenge og piger, som vil komme herinde, vil få ud af det her? Altså, for først og fremmest får vi en masse godt fodbold. Det er jo primært. Og så et mesterskab. Og så håber vi, at det samarbejde kunne være med, at vores ledere får noget mere uddannelse. Og at nogle af spillerne, vi har nogle mand, der sætter på, ikke, at det er ikke første gang, han spiller herinde. Men vi har selvfølgelig nogle spillere, der håber, at de bliver en del af FCK på sigt. Måske ikke lige med det samme. Vi vil godt have dem i klubben, men når de kommer op som yndling eller senior, så må de jo godt spille her. Så kan vi prale lidt af det jo. I har også en hel masse unger herinde i dag. Hvad er det for en oplevelse, du håber, at de får ved at komme ind i parken? Jeg håber på, at de får en fed oplevelse og oplever stemningen i parken og oplever, hvad fodbold indtil det er på højt plan. Hvordan er det at være venskabsklub med FC København, synes jeg? Fedt. Det er fedt, så kan man komme ind og se nogle af deres kampe. Og det er sjovt. Og det er det hold, I holder med? Ja. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.